Ibe Kremmer, Marke Nakskov, hvad har fået jer til at lave sådan noget? Jamen, det er jo fordi vi synes, at der mangler aktivitet her på Lolland, og der har også sådan været en tendens til, at krammermarkedet de er blevet så dyre, så der er ikke ret mange, der har gamle ting at sælge mere på krammermarkedet, som der har været. Krammermarkedet er meget blevet tøjbutik og nye ting, og så vi synes, at det er et rigtig godt gammeldags krammermarked, hvor folk kan komme og sælge det, de har derhjemme i garagen, eller hvor de nu har, eller også professionelle krammer, der har antikvitetsbutikker og sådan noget, de også kan være med til en rimelig pris, ikke? Nu er I en forening. Hvilken forening er det, I repræsenterer i dag? Foreningen den hedder Nyt og Brugt, og det er en sammenslutning af lokale krammer, ja. Der har til formål at fremme krammeraktivitet i lokalområdet Lolland og Falster. Nu vejer der ikke det bedste, det starter lige med en ordentlig regnskyld. Hvad I håber vel på noget bedre vejr i løbet af dagen? Det er klart. Solskin, 25 grader. Det vil være perfekt. Yes. Men nu er det jo tørvejr. Og hvad forventer du dig ellers af krammermarkedet her i Nakskov? Altså frem for alt et hyggeligt samvær med gode kollegaer, ikke? Og så forhåbentlig kommer der også nogle folk, der kigger på vores varer også, ikke? Hvornår var det, I startede med at lave krammermarkedet her i Nakskov? Jamen det gjorde vi på samme tidspunkt i 2014. Og det var godt besøg sidste år også? Det var rigtig godt besøg, både af kunder og også af krammer. Så, nu er du fanget ind. Vil du åbne? Så. Så må vi have en fisk. Jamen, nu er vi fanget fisk. Hvad er det for? Det er fanget. Du har fanget. Nej, vi har lige fanget som en krig. Det er aller mindre, ikke det hele nu, men det var til middag og det er det, der kan tage det.
Brug på benzinkort her. Vi har et. Ja. Ja. Skal du have en ballon med her? Skal der sådan en? Ja. Ja, det går, ja. Skal du ikke være med i konkurrence? Nej. Du vil ikke vinde sådan en iPhone? Nej. Ja, tak. Ganske godt. Ja. Ja, men så kan I få det ekstra. Eller få den som gave, jo. Kan du have det? Ja, det er ikke sjovt. Så er nærmere. Tak. Ja, det er ikke kommet. Jeg tænkte, skal de æde den, eller hvad? Ja. Går du med far, så han kan bruge dem prisen. Men der er en pris på det, koster 10 kroner. Men så kan du spørge, om du kan få det her. Det er jo bare det. Jeg tror lige på vejen, så skal vi jo alligevel vente på, at du kommer ud.